To tossede finder tager afsted på en sindssyg rejse til Rio de Janeiro. Det er i Madventures lige om lidt. Forleden der er Christoffer ude at gå en tur. Vi kommer forbi Jyske Bank. Kaffebar. Vi gik ud for at teste, hvor god en kaffebar er Jyske Bank rent faktisk. Okay, Christoffer, der er ikke nogen ansat herinde. Ja. Send baristaen ind. Jeg arbejder på Starbucks i de sidste 10 år. Skal jeg møde gruppen ind? Hej så. Kan vi så blive enige om, at I en bank, I ikke en kaffebar? Det gælder vel bare om at finde en eller anden nyhed, som man ved, at medierne går mok over. Hvad med noget med muslimer? Vi sendte pressemeddelelsen ud i går om islam-dating. Det er meget interessant, at de bare tager sådan en pressemeddelelse og så bare sender ud. Absurdistan i morgen kl. 20 på DR3. She's just a girl. But I have no job. No more money. Starting when? Starting now. To turn you on. Uh-huh. That's what would turn me on. What has it been feeling to be loved that much? I can't feel it anymore. Oh no! I need to talk to you. I'm pregnant. On purpose? What do you think? You could not pay me enough to be 24 again. Or they're not paying me at all. Ny prisvindende HBO-serie Girls. Torsdag kl. 20 på DR3. Jeg har lavet et sportsprogram. Thomas Gårds sportsprogram. Du gør det. Jeg tror, du skal være rigtig bange for den her. Altså, jeg troede, alle skulle være på. Han kom og fortalte mig det højeste, han havde hoppet fra. Det var 1 meter ved den. Jamen, sgu stolt, ikke? Der er sindssygt meget på spil. Jeg er bimlen nervøs. Thomas Gårds sportsprogram. Se det på DR3. I aften 20:30. Nu skal vi med de to finner, Rico og Tuna, på eventyr i Madventures. Turen går til Rio de Janeiro, hvor de stifter bekendtskab med både narkobaroner og skydegale bander. Okay, Rico, tell us the plan.